lytter til Det Tomme Magasin. Hej og velkommen til Store Tanker med mig, Degur Waldorf. Jeg er filosof eller tænker, som vi jo bare kan kalde det. Det vil sige, at jeg bruger al min tid på at tænke over alting, ingenting, det hele, det halve og alt det midt imellem. Nu har jeg lavet den her brevkasse for at give noget tilbage til danskerne, for det er nemlig ikke alle, der har lige så meget tid som mig til at gå og tænke og finde alle de rigtige svar på alle de store spørgsmål. Dagens første spørgsmål er fra Bolette på 52, og Bolette skriver, hvordan bliver man egentlig rigtig lykkelig? Ja, det er jo et ret nemt spørgsmål, altså man bliver rigtig lykkelig af at gøre noget, man bliver rigtig glad af. Så det skal du bare gøre. Hvis du for eksempel elsker lasagne, så vil du starte med at spise en portion lasagne og se, om den gør dig lykkelig. Og hvis ikke det virker, ja, så kan du tage et stykke mere. Nå, vi skal i gang med næste spørgsmål, og det er fra Jeppe. Og Jeppe spørger, hvordan lærer man at blive stolt af sin egen krop? Og ja, igen et meget nemt spørgsmål. Altså, du kan jo starte med at kigge dig selv i spejlet og se, om du kan lide det, du ser. Og hvis du ikke kan lide det, du ser, så kan du jo eventuelt lave en stor portion spaghetti med kødsovs, og så smøre den ud over din krop. Så kommer du straks til at se meget bedre ud. Så bliver du rigtig stolt. Nå, vi skal til dagens næste og sidste spørgsmål. Lad mig se en gang. Der er ikke rigtig nogen svære spørgsmål. Det meste af det kan faktisk løses med lasagne eller spaghetti. Prøv at se en gang. Nå, ja, her er der brug for lasagne, og her er der brug for spaghetti. Hun har brug for lasagne, spaghetti. Den er lidt lakrids, den her, eller vent. Nej, der skal folks bare også bare lidt lasagne til. Nå, ved hvad? Jeg siger tak for den her gang, og så må vi bare håbe på, at der kommer nogle meget svære spørgsmål næste uge. Vi tænkes ved. Du lytter til Det Tomme Magasin. Ved du hvad? Nej. Jeg har verdens største pik. Ja, okay. Vil du se? Nej, jeg vil stadigvæk ikke. Prøv at se. Har du nogensinde set så gigantisk stor en pik som den her pik? Nej, men det er heller ikke en pik, jo. Jo, det er da. Nej, det er ikke en pik. Det er da en pik. Det er ikke en pik. Det er en støvsuger for helvede. Nej, det er... Det er en håndstøvsuger, det kan jeg se herfra. Sådan en, man bruger til at suge krummer op med. Hvad? Se, det er en pik. Jamen for helvede, mand. Jeg glemte at få kvitteringen med. Så kan I godt finde den store tegnebog frem og grave dybt efter al jeres tålmodighed. For køen bliver rigtig, rigtig lang. Kameleonen fra Køge er tilbage. Kim Boris er hot igen. Og dengang kan du booke ham til at skrive festsangen til enhver lejlighed. Det begavede geni er nu klar til at forføre det danske folk med lyriske konstellationer, der er en Grammy værdig. Han kan skrive perfekte sange til alle mennesker på alle emner og alle melodier. Hør for eksempel dette udpluk af højdepunkterne fra sidste festsæson. For eksempel den her. Mette, hun har fødselsdag, og det er ikke så godt. Hun er blevet før, så hendes krop er ikke så flot. Patterne de hænger, og røven den er væk. Hun lugter lidt af mød. Fuck dig med det. Eller den her. Morten og Pitten er blevet gift i dag. Det holder sikkert ikke, for Morten han giver slag. Klam det er han også, sælger de til fest. Jeg så ham lige før den. Knippede en hest. Fuck Morten! Fuck Morten! Eller den her. Fie, hun er blevet student. Jeg vil gerne knippe. Fie! Fie, vil du knippe eller hvad? Jeg har lige været i bad. Nu skal du ikke være så sart. Min pik, den er parat. Og sidst, men ikke mindst. Den her. Anders og Ida har været gift i 40 år. De ligner to rosiner med kæmpe våde sår. Tænk, hvis de skulle knippe. Fuck, hvor klam, hvor klam. Jeg håber fandme aldrig, at de kommer så langt. Fej! Skynd dig ind på kimboris.dk og book din helt egen særlige oplevelse allerede nu. Skynd dig at book, før han skal på afvinding igen, og husk, at det postum ikke kan refunderes. Det Tomme Magasin.
Velkommen til Det Søde Univers, programmet om alle de ting, vi spiser, som ikke er sunde, men som bare smager super godt. I dag har jeg besøg af Ken, som... Jeg laver meget specielle kager. Jeg laver meget specielle kager. Ken. Ja. Velkommen til dig, Ken. Jo tak. Jeg skulle ikke noget. Ja, alligevel. Nej, okay. Okay, men altså, jeg skal noget senere, så det kunne også være, at vi skulle råbe neglene. Kan vi se at komme i gang? Kan vi starte programmet? Kan vi komme i gang med, hvad det er, vi har for? Jamen, jeg prøver faktisk, Ken. Hvad er det, der er så specielt ved dine kager? Det er, jeg stabler dem. Du stabler dem? Altså som lavkage? Nej, for helvede da. Det er ikke en lavkage. Nej, okay, undskyld. Må jeg være fri? Altså, kæft noget frøm. Nå, okay. Det jeg gør, det er, at jeg for eksempel så tager en mazarin-tærte. Mm. Og så, så lægger jeg den ovenpå en Nutella-lavkage. Ja. Og så lægger jeg den ovenpå en cheesecake. Mm. Og så måske en fraselite til sidst som top. Og så ligger jeg ligesom ovenpå hinanden i lag. Ja, altså som en lavkage. Nej! Ikke som fucking lavkage! Nej, okay. Lavkage, det er for folk, der ikke gider kage. Det er for folk, der hader kage. Okay? Jeg elsker kage. Ken elsker kager. Så jeg laver ikke lavkage. Jeg stabler kage. Okay? Så alle de kager, vi elsker, de bliver lagt oven på hinanden, så man ikke skal vælge. Man bare har én stor kage, man kan spise. Ja, jeg hører, altså... altså lavkage. Det er helt sindssygt, så dum du er. Hvorfor er du så, blev du født så dum? Nej. Altså, forstår du slet ikke forskellen på stablet kage og lavkage? Altså, det gør jeg jo så nok ikke, må jeg indrømme. Nej, prøv at lad mig gøre det helt tydeligt for dig, din åndsbolle. Ja. Altså, okay, prøv at nu tager jeg en kage. Ja. Så lægger jeg en anden kage ovenpå. Ja. Og ovenpå den kage, der ligger jeg en kage mere. Så der kommer flere lag, men de er stablet, okay? De er stablet. Oven på hinanden som en lavkage. Så er det nok med dig! Så kig på de stole derovre. Prøv at kig på den der. Er det en stabel af stole, eller ligger de i lag? Er det et lag af stole, der ligger der? Er det ikke stole i lag? Hvad med de tallerkener derovre? Hvad med alle tallerkener derovre? Ligger de i lag, eller er de stablet oven på hinanden? Jamen, de er stablet. Er det lavtallerkener? De er stablet. Godt. De er stablet oven på hinanden. Godt. Ja. De er stablet. De er stablet om den. De er stablet. Ja. Prøv at se det igen. De er stablet om den. Tak, de er stablet. Godt. Så hvis jeg tager dig... Ja. Nej. Hvis jeg tager dig... Hvad laver du? Stop. Og så lægger jeg dig oven på min kage. Ej. Ja. Nej. Det er, som er stablet i tre lag. Det er mine nye bukser. Hvorfor gør du det? Så er du også stablet oven på kagen. Du ligger ikke i lag. Fatter du det? Fatter du det nu? Jamen, du behøver sgu da ikke smide mig op over i alle dine kager. Hvis jeg tager dig sådan her, og lægger dig blødt oven på den her store kagebund, som jeg har med, og så smører cremen over dig. Nej, så smører cremen ud. Nu skal du blive liggende, så jeg kan smøre cremen jævnt ud. Det skal du ikke. Du skal blive liggende. Men jeg gider ikke. Nu lægger du dig. Men jeg forstod sådan. Det godt. Jeg forstod det godt. Så kommer cremen på. Sådan. Så lægger jeg den store kagebund oven på dig. Sådan her. Og så slutter jeg med glasur og flødeskum. Og ved du hvad så? Nej, det ved jeg ikke. Så er du en fucking lavkage. Svær er det jo ikke at forstå, vel? Farvel. Og tak for et lorte program. Det Tomme Magasin. Den skal vi ikke bruge. Hej og velkommen til Tobis Tech. Mit navn er Tobias, og hver uge anmelder jeg de nyeste dingenoter og gadgets. I dag skal jeg anmelde det her nye digitale stegetermometer. Nu har jeg brugt stegetermometeret i et par dage, og der skal jeg bare være helt ærlig at sige, sikke noget møg. Det er nærmest umuligt at måle sin temperatur med det, især i røven. Det gør sindssygt nas, og lige meget hvor længe man lader det blive op i røven, så står der bare tyksteg medium rare. Ja, og så har stegetermometeret altså også nogle ret vilde idéer. Jorden den er flad, og corona, det er noget staten har fundet på. Ja, der kan I bare selv høre. Umiddelbart er det også et meget stort stegetermometer. Det er på størrelse med en voksen mand, og det er designet på en meget rustik måde, der næsten får det til at ligne en hjemløs voksen mand. Men det er det åbenbart ikke. Jeg er stegetermometer. Ding, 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 ding. Din steg er færdig. Ja, så jeg vil sige 0 stjerner til mit nye stegetermometer. I går fik jeg en rå bøf, og det var klamt. Skal jeg tage din temperatur, hva? Hvornår skal jeg tage din temperatur igen, hva? Det er et tomme magasin. Velkommen til Politik under spærregrænsen. Programmet, hvor vi kigger nærmere på de partier, der ikke helt er lykkedes med at komme i Folketinget. I dag har vi besøg af Peter fra partiet Flere Laks. Og Peter, hvad er det, I vil? Vi vil have flere laks i Storebælt. Hvad?
Der skal flere laks i Storebælt nu! Der er ikke flere laks, der er snart ikke flere laks, der mangler laks. Og der skal skaffes nogle laks, og det skulle have været i går. Hvorfor? Fordi laks er... Fordi laks er en fucking fed fisk, mand, og hvis der overhovedet ikke er, hvis der ikke er nogen laks, hvorfor så overhovedet er det hav? Flere laks eller mindre hav? Nu! Det synes jeg måske er en meget snæver politisk platform. Laks! Flere laks! Bedre forhold for laks! Bedre lakseskoler! Gratis laksetandlæge! Lavere lakseskat! Der er det bare nogle af de redskaber, vi er klar til at rulle ud for. Og få ændret det med laksene, mand! Det lyder umiddelbart som en umulig opgave. Men så må der være mindre hav, jo! Hvis der ikke er nogen laks, så kan det være pisselig meget ved hav! Laks eller kaos! Færre laks, mindre hav, mindre hav eller flere laks! Laks! Der skal laks! Okay, det, jeg så forstår. Laks! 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 Nu! Laks nu! Laks nu! Flere laksevenner til I som laks! Bedre laksebørnehaver! Laksemassage til alle laks! Gratis laksefrokost! Befri laksene! Laks! Du lytter til Nattevagten. Så er det Peter Smeichel, og det er lidt længe siden, jeg har hørt fra mig, men det er fordi, jeg har brugt lang tid på at øve mig til fodbold igen, så jeg er rigtig god til det. Prøv lige at se det her. Jeg tager med brystet. Jeg tager med brystet hele dagen. Der er ikke nogen, der får nogen mål ind på mig. Sådan. Jeg glæder mig til at komme ud og spille. Gå på opdagelse i alle DR's podcast og radioprogrammer. I appen DR Lyd.